Godmorgen og velkommen her tilbage til nyhederne. Sådan cirka i denne uge kom det frem, at vi efter næste folketingsvalg skal sige farvel til en af de mest markante politikere i de sidste 25 år. Og derfor skal vi nu byde velkommen til, mine damer og herrer, Birthe Rønn Hornbech! Velkommen. Ja tak, det glemmer nogen mand. Her er nogle spørgsmål, jeg selv har skrevet, de kan stille mig. Værsgo. Okay, du har simpelthen selv skrevet dine interviewspørgsmål. Ja, og det bliver de spørgsmål eller ingenting. Se, så kom i gang, lille Nielsen. Men Birthe, jeg havde jo egentlig regnet med, kunne jeg ikke stille de spørgsmål, som jeg havde forberedt? Jamen, Birthe, jeg kan jo ikke bare sidde her og læse dine spørgsmål op. Vi skal jo... Okay, så skal vi tage et så? Jamen, så tager vi det her, Birthe, så. Hvordan føles det, at være den smukkeste politiker og blive savnet rigtig... Mest sexede og flotteste. Ja, og blive savnet rigtig meget af befolkningen, som alle elsker dig og synes, du er den klogeste, bedst klædte og mest veltalende politiker siden Winston Churchill. Det er det er fuldstændig. Jeg har rigtig meget til fælles med Winston Churchill. Vi er født samme år, simpelthen. Ja, vi har også samme figur, det er derfor, jeg har arvet al hans tøj. Okay, det er simpelthen... Han havde rigtig meget smart tøj. Ja. Jeg har også arvet hans cigar fra sat. Så det er simpelthen fra Winston Churchill, du har arvet den pels? Det er sgu da ikke en pels, når den ikke er død, idiot. Nå, men for ligesom at svare på dine udmærkede spørgsmål, så jo, jeg har tænkt mig at skrive en lang række bøger om mig selv og mit liv, så folk de kan læse. Jeg kan godt sige, at jeg har fået sådan en frygtelig skrivekløe. Jeg har også fået noget store hævede ankler og noget ufrivillig vandladning under armene. Ja. Og så har jeg fået noget brok ved Nej, Birthe, tak. Du har simpelthen fået brok? Jeg advarer der ikke nogen hjemmelavede spørgsmål her. Okay. Altså... Men... Jeg kan jo ikke sidde og stille dine spørgsmål. Okay, så tager vi et til så. Hvilke pragtpræstationer fra din lange, gloværdige og smukke karriere vil du huske med størst glæde? Jeg er nok den bedste folketingspolitiker til at bage sandkage. Vil du kende den hemmelige ingrediens? Ja. Rigtig sand. Okay. Men jeg tænkte mere på, hvad med din ministertid? Er du slet ikke stolt af den? Okay, men så lad os i stedet for snakke lidt om din fremtid. Altså, hvad skal du lave ud over at skrive bøger? Jeg kunne frygtelig godt tænke mig at blive dommer i det der X-Factor. Synes ham der Blackman, han faldt lidt af på den her på det sidste, ikke? Ja. Godt sige dig, hvis jeg var dommer i X-Factor, skulle jeg fandeme nok for ham den næretamp til Margrethe. Okay, dommer i X-Factor, siger du? Ja, det kan, eller åbne et fornemt konditori. Jeg er også nok også den bedste folketingspolitiker til at lave humørkager. Vil du kende den hemmelige ingrediens? Ja. Rigtig LSD. Okay. Du er glad for kager, simpelthen? Det tror jeg også den bedste folketingspolitiker til at bage Gita Nørby-kage. Vil du kende den hemmelige ingrediens? Ja. Rigtig Gita Nørby. Kan godt blive lidt kvalmt i længden. Jamen, vi glæder os så i fremtiden til at smage... Og jeg er også den bedste til at lave næreboller. Vil du kende den hemmelige ingrediens? Lad mig gætte rigtig nære... Nej, skulle da pisket ikke videre, din idiot. Vi glæder os til at smage det i fremtiden, og tak for besøget, mine damer og herrer. Birthe Rønn Hornbech!